Jeg hedder Mathias, og min hobby er fotografi. Fotografi betyder for mig, at jeg kan komme ud og opleve nogle ting på en anden måde igennem mit kamera, og måske videreformidle de ting, som jeg nu ser. Men udstyret, det koster rigtig mange penge, så det betyder meget for mig, at jeg kan have mulighed for at dyrke min hobby og have en ansvarlig økonomi ud over det. Almindelig Brands Unplus forbrugslån er et produkt til dig, der er mellem 18 og 32 og gerne vil låne penge nemt, men samtidig gør det på en ansvarlig måde. Du kan ansøge om lånet digitalt, alt imens Almindelig Brands sørger for en god og tryg rådgivning.